Er det nye Forza Motorsport det bedste bilspil i år? Det skal vi finde ud af i dag, fordi jeg skal spille det her spil, og jeg har glædet mig til at prøve det, fordi Forza Horizon er faktisk en af mine yndlingsbilspil. Jeg elsker det. Og nu skal jeg prøve motorsport, og det er sådan med motorsport. Det er mere sådan realistisk, og jeg ved ikke rigtigt, om jeg kommer til at klare det særlig godt, fordi jeg har ikke spillet bilspil sådan super meget andet end som sagt Horizon, som er meget mere arcade-agtig. Men prøv lige at se den her grafik. Hold kæft, det ser sindssygt ud. Drenge og piger, skriv lige ned i kommentarfeltet. Har I spillet bilspil før? Hvad spiller I? Og hvad er jeres yndlingsbil? Jeg vil gerne høre, hvad jeres yndlingsbil er, fordi jeg skal lære noget om biler i dag. I skal give mig nogle tips. Hvordan spiller vi det her spil bedst? Hvad for nogle biler skal jeg have? Så kunne det godt være, at jeg laver flere afsnit, for jeg vil gerne vide, hvad for nogle biler jeg skal have fat i. Wow! Seriøst, prøv at se grafikken. Det ser sindssygt ud. Jeg spiller på Xbox Series X. Jeg har en super fed Elite Controller, hedder den. Jeg tror, den hedder en Core Controller, men jeg har fået sådan nogle dimser bagpå. Så vi skal spille det her spil og give den gas, og ja, det er en konge controller, og ej, det bliver tight det her. Så Forza Motorsport. Tror I ikke, vi får lov til at spille det sådan mere eller mindre med det samme nu? Er det ikke det, der kommer til at ske? Det håber jeg i hvert fald. Please, please. Okay. Maple Valley, United States. Okay, det er simpelthen navnet på det sted, vi er i. Vi er i... Og vi er i USA. Jeg mener, hvad var det nu Horizon foregik i? Var det ikke England eller sådan noget? Det tror jeg faktisk, det var. Okay. Det er vist nok et nyt sted hver gang. Maple Valley is the perfect... vi har en Corvette E-Ray. Den ser også tight ud. Jeg har hørt, at det skulle være... Af hvad jeg har set, så skulle det være ret svært, det her spil. Og jeg er lige igen... Ui, vi er lige i gang her. Nu håber jeg, at jeg kører rigtigt. Okay, jeg har nogle hjælpeliner på. Okay, jeg skal bremse, når der er rødt. Og give den gas, når der... Jeg tror, jeg bliver nødt til at spille med nogle hjælpeliner på til at starte med, drenge og piger. Jeg håber, at I tænker, det er okay. Og så selvfølgelig, husk selvfølgelig efter at like, hvis I godt kan lide videoen. Igen, fortæl mig, hvad er det? Ser I også bil-youtuber i Danmark? Er det sådan noget, hvor I ser sådan, hej, I'm Cars, og jeg ved ikke, hvad I ser. Jeg tror, det er ham, der har jo den Cars-dude, der vist nok er den store bil-dude lige for tiden. Change camera. Okay, det er sådan her, vores bil ser ud. Øj! Okay. Okay, vi kan faktisk rewind det her. Okay, man skal virkelig... Det er... Jeg kan allerede mærke... Okay, prøv at se. Vi tester lige det her rewind. Resume from here. Det er sådan noget, man kan. Det er meget godt, fordi jeg har fået nok brug for det helt meget. Lad os lige prøve at se det indenfra igen. Ui, der er et skarpt sving her. Skal jeg virkelig så meget ned? Det skal jeg vist. Og igen, drenge og piger, prøv lige at skrive ned i kommentarfeltet. I skal lige hjælpe mig lidt med det her spil. I skal lige give mig nogle guides. I skal lige give mig nogle fifs. Hvad skal jeg gøre her? Er det det rigtige? Dude! Get away from me. Ja, prøv lige at se her. Ja, jeg er i hjørnet hurtigt her. Prøv lige at se grafikken. Altså. Det ser sgu sindssygt nok ud. Jeg glæder mig lige at se, når vi kommer længere ind i spillet. Jeg har hørt, at det handler meget mere om at opgradere de biler, som man ligesom har i forvejen, hvor at i Horizon, så er der rigtig meget med bare at købe så mange forskellige biler som muligt. Her der tror jeg, at man kan opgradere dem lidt mere. Der er stadigvæk sindssygt mange biler med. Det er ikke det. Men man bruger vist lidt mere tid. Hør, hvad enkelt bil? Okay, lad mig lige komme ind. Nej, jeg kan se en ballade mere. Så kan du skrue. Dude. Okay, det gik ikke så godt, det der. Ved du hvad, jeg tror, jeg reddede den til sidst, dog. Okay. Nå, jeg er færdig. Det var vist ikke... Hvad? Ja. Gik det godt, eller gik det dårligt? Jeg tror, det gik lidt skidt. Gjorde det ikke det? Nå, okay, nu er vi i Japan. What? Okay, vi skifter bare. Så vi er Hakone, Japan. Okay, skal vi... måske det er ligesom sådan en intro, ligesom i Horizon. Der var det sådan, at man faktisk sådan loadede imellem nogle forskellige biler, nogle forskellige sæsoner. Og her er der nok for at vise, hvor mange forskellige steder i verden, vi kan komme til. Var det en lille Bentley, der kørte der? Hvad får vi lov til at køre? Kommer vi til at køre i superbil nu? Løbe i superbil? Vi kommer ikke til at løbe i en superbil. Okay, skal vi pitstops også? Okay.
Nå, er det også en game mechanic i det her spil, at man simpelthen skal køre ind, når man er i PvP? Det kunne godt se sådan noget, drenge. Track is clear to the left. Okay, ja, det er vist en superbil. Er det sådan en... Oh, hold da op. Okay, leaving the pit area. Ja. Jeg er på. Hold. Finish the race. Ja, det... Øj, jeg tror lige, vi skal bremse lidt ned her. Hvad er det her overhovedet for en bil? Er der nogen... Kan man se det? Er det en... Hvad er det her? Drengerbier, er det nemt at se, hvad det her er for en bil? Fordi så er det pinligt berørt. Nå, det er en Cadillac. Jørgen, der står det en Cadillac. Slap af. Det står lige på styret. Er det sådan noget, I kan se derude? I kan bare se, at det her det er bare en Cadillac. Fordi det ved jeg ikke. Jeg kan genkende tre biler. Prøv at se mesteren der. Kan han lige skride? Ja. Kæft, det går stærkt, det her. Mesterjægel. Der er også multiplayer. Det kunne være ret spændende en eller anden dag at spille med jer. Måske at spille online i sådan nogle spil her. Oj. Ikke at jeg ville være god til det, men det kunne jo være fedt at prøve. Hey dudes, derop. Slap lige af. Kom lige ned. Lad mig vinde her. Please. Oj. Det er også, vi starter jo midt ind i et race, så jeg tror simpelthen, at det her det er introen, hvor vi lige skal lære det hele og se, hvordan det fungerer. Hvad så, Mr. Jekyll? Ham der skal jeg indhente. Kan man lige proppe noget boost på? Er det Need for Speed Underground der? Så kan vi lige Norse på. Last lap. Okay, det er sidste lap nu. Hvad så, Mr. derop? Kan du lige slappe lidt af? Giv mig lige en chance hernede, baby. Mr. Kan du komme tilbage til mig? Kom tilbage til mig. Jeg elsker guldarmen. Kom nu. Vi mangler lige en boost her. Det føles godt at spille, fra. Det er mit umiddelbare indtryk. Der er... Det føles godt. Jeg gad godt at have sådan pedal og ret og alt sådan noget snask. Er det noget, I har derude? Hvor er I det? Jeg så... Er det ikke ham, der er Hero.dk? Der er en Twitch-stream, der hedder Hero.dk, der bare har altså det vilde racer-sæt. Og jeg tror faktisk, han kører sådan noget truck simulator også. Ui, må man overhovedet køre ind i folk? Det her, det er jo simulationsversionen af spillet. Det kunne være, at man fik sådan noget time-out, eller man fik et rødt flag, eller du ved ikke, gul flag hedder det. Gul kort. Det er det, det hedder. Det hedder ikke et flag. Jeg tænkte på fodbold. Men der afslører jeg lige, hvor meget jeg ved om fodbold. Okay, det gik godt. Og det er en Cadillac. Godt klar. Wow, achievements. Rare achievements. Velkommen til Forza. Jeg klarer dit første race. Prøv lige at sige, det er sjovt. Det er noget, der er sjovt. Jeg spiller jo sådan en lille smule før tid, det her spil. Så I så nok, hvor få mennesker, der rent faktisk havde klaret den her udfordring. Du er altså 0,84%. Og det er altså det sjove med at få spil før tid, fordi jeg er en af de første i verden, der spiller det. Så det er bare super grineren. Okay, er du klar til at starte din motorsports journey? Din rejse? Det er jeg i hvert fald. Det bliver spændende at se, om vi starter med sådan en skodbil. Og ikke, der er jo ikke nogen biler, der er skod, men der er forskellige biler, ikke? Altså, hvis vi startede med en Skoda, ville det også være lidt sjovt. Sådan en gammel dag i Skoda. Skoda? Skoda. Vi tager bare en eller anden dude her. Skal vi være blå? Oj, den er ret sej. Vi tager noget purple her. Jeg er ikke den, der går mest. Wow, så fik jeg en achievement igen. Express yourself. Også kun 0,84%. Ej, det er sjovt. Okay. De fortæller os lige nu, at vi har en masse forskellige biler, vi kan tage en masse forskellige valg, og vi kan ændre en masse forskellige detaljer. Ja. Så vi bygger vores helt egen bil og tune den, tror jeg. Jeg tror, det er det, der kommer. Ej, det tror jeg, man kan bruge uendelig meget tid på. Og igen, der er noget vildt fed online multiplayer i det her spil, som jeg glæder mig til at dykke lidt ned i. Det ser sådan, er det kun mig, der synes, det er lidt spøjst, det der med, at der er selvfølgelig ikke nogen nummerplader på bilerne, men jeg synes, det ser lidt spøjst ud. Det er som om, der er noget galt med bilen. Jeg ved godt, det sikkert er sådan også i racer, løb og sådan noget, men det virker lidt mærkeligt. Og igen, prøv lige at se grafikken. Det ser altså tight ud, det her spil. Jeg får lov til at vælge en bil. Okay, så der er en Subaru.
Okay, og der er en Honda. Og der er en Mustang GT. Jeg ved, kan man se sådan stats på dem på en eller anden måde? Jeg kan godt lide den gule, faktisk. Jamen, de er jo alle sammen seje. Det er en Ford. Det er en amerikansk bil, ikke? Og det Honda, det er vel... Er det japansk? Jeg ved ikke, hvad en Subaru er. Nej, jeg ved det ikke. Og ved du hvad? Skal vi tage... Ej, den blå er altså også sej. Ej, den hvide er også sej. Hvad for en front kan jeg bedst lide? Jeg tror faktisk, jeg bedst kan lide den her front. Ved du hvad? Vi tager den her. Ford Mustang is the original pony car. And an American... og får man noget... Den V8? Beauty and Beast. Channeling raw V8 power. Okay, prøv lige at overveje, hvor meget tid der er blevet brugt på at modellere det der den der bils interiør. Skal vi ikke bare tage den her, fordi vi vil også gerne lige se, om vi kan købe noget, eller om vi kan skifte maling. Wow, nu skal jeg noget igen her. On the house. Tak. Det hedder achievement, hedder On the house. Det er fordi jeg har fået vores første bil her. Try raising the difficulty to earn even more credits to buy. Okay, nå, interessant. Man kan selv vælge, hvor svært man vil gøre spillet, så får man til gengæld flere point, eller flere penge for det. Prøv at se her. Så det her, nu er det på det sværeste, så kører modstanderne virkelig hurtigt, og jeg får flere penge. Problemet er bare, at jeg er dårlig. Så man kan simpelthen, man kan simpelthen ændre på, og man kan også sætte ekspertregler på, sådan man ikke kan rewinde det, altså man kan skrue tilbage i tiden og sådan noget. Interessant. Okay, Grand Oak Raceway. Det er simpelthen vores første rigtige race, tror jeg, vi skal ud på nu. Og jeg tror stadig igen, det her det er introen, så der er mange ting, vi kan få lov til lige nu. Hvad er start practice event? I've set a target lap time for you. Vi kan tune bilen allerede, eller hvad? Okay. Front. Okay, vi kan tune... What? Okay, det er låst ned for. Okay, vi kan tune vores dæk, sådan hvor meget tryk, der er på dækkene. Og så kan vi her prøve at overveje, hvor meget vi kan ændre. Men vi har det låst for. Vi kan ikke pille ved det her endnu. Vi har ikke mulighed for at ændre på alle de her ting. Ej, hvor er det sindssygt, hvor meget man kan... vi er ikke engang færdige. Arrow. What? Okay, vi kan tune alt. Fuel and tire. Vi har full load her. Difficulty. Vi kan ændre på sværhedsgraden. Yes. Okay, så alt er sådan set... Start practice. Kan vi ikke bare starte eventet? Teams must weigh the cost each decision. Jeg ved, om jeg skal vælge. Jeg tror, jeg skal vælge, at jeg skal tage en øverunde først. Det ser sådan ud. Så der er en øverunde, og så spiller man rigtigt. Ja. Vi må lige se, hvordan det fungerer. Det ser i hvert fald ud som om vi er i USA, for der var et amerikansk. Practice is a critical part of any race event, where you hone your skills. Okay, så man skal igennem racing hver gang, eller træning. Og man får også XP og car XP her. Okay, jeg forstår. Okay, vi starter bare lige ud. Det ser ud til, at jeg skal prøve at ramme det her nede i venstre hjørne, altså de her tider. Hvis jeg gør det, så er det en god indikator for, at jeg vil i hvert fald være competitive i den rigtige kamp. Eller det rigtige race. Og competitive betyder egentlig bare, at du har muligheden for at vinde. For jeg tror, det her det er et svært spil. Det er i hvert fald min fornemmelse af det. Så nu prøver vi lige at se, om vi kan træne os op til at spille rigtigt. Og jeg håber selvfølgelig, hvis I ser med her, så det laver jeg nogle lange afsnit. Og jeg optager det faktisk i 4K 60 fps. Så hvis du nu ser det her på et godt tv, så burde der være rigtig mange lækre detaljer. Jeg tror, I burde kunne se sådan omtrent, hvor godt spillet ser ud. Så please, hvis I har lyst, se det der på tv, det her. Det kunne være lækkert. Det er god kval. Sæt jer tilbage. Tag nogle chips. Lav en god kop kaffe. Hyg jer. Mens I ser på mig gokke rundt på den her bane og prøve at forklare noget om biler. Oh my god. Jeg tror også, halvdelen af grunden til, at jeg tog en Ford, det var fordi, jeg vidste, at Ford var en amerikansk bil. Så lød jeg sådan lidt klog. I må meget gerne, I kan også stadigvæk lige skrive ned i kommentarfeltet, hvis I har nogle tips. Hey, bonus, complete og lab. Nu kommer jeg til at læse. Jeg skal jo lige spille ordentligt her. Så jeg har klaret et lab.
på 1.18 eller hurtigere. Så det var jo godt nok. Jeg så faktisk ikke, hvor hurtigt mit lap var. Og 1.10 var det faktisk. Okay, jeg tror faktisk, de starter med at give os en lille smule hjælp her, ser det ud til. Det virker ikke som om det... jeg tror, jeg har placeret mig dårligt her. Jeg har placeret mig dårligt. For no penalty fik jeg. Okay, får man... Bliver man skilt ud? Okay, man må ikke forlade banen, ser det ud til. Det kan man få penalties. Jeg kan ikke finde ud af at styre det der. Okay, jeg har ikke fået nogen straf for at gå ud fra banen. Så det bliver vi med. Ikke? Altså, så vi kører videre. Så er det nok en god idé at kunne spole tilbage, kan man sige. Car level 2. Okay, jeg kan godt se på op til højre, ikke også? Der får man levels per bil, tror jeg. Så det vil sige, tror jeg i hvert fald, at vi kan begynde at låse op for andre tuningsmuligheder senere i spillet. På hver enkelt bil. Så jeg tror simpelthen, igen, det er det der med, at det her spil, tror jeg, belønner dem, som godt kan lide, altså færre biler, eller godt kan lide sådan, det her, det er min yndlingsbil, jeg vil hellere spille med den hele vejen igennem spillet, og så til gengæld tune den, og sådan noget. Det tror jeg er ideen her. Level 2 off track. Segment score. No penalty. Hvordan i alverden fungerer det her system? Hvis der er nogen bileksperter, der ser rigtig meget bilræs og sådan noget, så fortæl mig lige, hvordan fungerer det her? Får man simpelthen straf i rigtig ræs, hvis man kører ud fra banen? Er det sådan, det fungerer? Kom så, bil. Hvad jeg tror, jeg klarer det okay, men i forhold til det her, det er bare øverunden, så er det sådan, måske ikke så godt. Vi ser, hvad der sker. Øj, så er der fart på her. Så er der fuld fart på. Split 61. Required practice lap complete. Okay, nu har jeg klaret. Man kan selvfølgelig fortsætte, hvis man vil det. Så vi kan trykke restart, hvis vi D-padder til venstre. Vi kan også finish race. Ved du hvad, vi finisher race, fordi vi vil gerne prøve, om vi ikke har muligheden, eller vi har færdighederne nu til at klare et rigtigt vedløb. Og det tror jeg, sgu godt, vi kan have en okay chance for at komme langt. Men jeg tror ikke, det er et spil, der giver ved dørene. Jeg tror simpelthen, at vi ender på sådan en femteplads. Okay, jeg er lige inde i tuningen her, for jeg tænkte, jeg ved, om jeg har låst op for noget. Men det ser ikke ud, som om jeg har låst op for noget. Fordi vi blev level 2, tænkte jeg, det kunne godt være, at man kunne se det. Men det kan jeg ikke lige regne ud. Så jeg tror simpelthen bare, at vi skal go to race, og så prøve det første rigtige race. Og så bliver det sikkert låst op for, at vi kan gøre det senere. Grand Oak Raceway, vi er New Hampshire. Hampshire? New Hampshire? I USA. Okay. Jamen, er I spændt? Jeg er lidt spændt. Okay. Jeg kan se, hvem vi ellers kæmper mod. Okay, der er en, der er level 15. Hvorfor er han level 15? Dr. Hadron. Hvem er du? My man. Hvem er du? Det er en driver, tager. Jeg kan vide, om alle er level 1, fordi der ikke er nogen, der har spillet rigtigt endnu. Jeg ved om jeres, hvis I spiller det her, om det ser helt anderledes ud for jer. Hvis der er nogen, der spiller det her spil om et år, så skriv lige, om det er rigtigt. Jeg tænker, at vi kører. Nej, hvad? Eller valgte jeg ham? Okay, jeg ved ikke, hvad jeg gjorde der. Det kan godt være, at jeg dummede mig. Nu ser vi lige på det. I går også. Det er en Mustang her. Er det ikke Ford Mustang? Jamen, det ved jeg jo godt. Det ser godt ud også her. Altså, det ligner vitterligt, at vi ser sådan rigtigt, altså et rigtigt racerløb. Det synes jeg, det er i hvert fald tæt på. Jeg kom langt ud der. Det var virkelig ikke godt. Drenger, jeg tror, vores første race bliver svært. Der er ret god, det føles virkelig godt med den her controller at spille, fordi man virkelig skal sådan trykke ned for at accelerere, og der er langt. Altså, de der bagstiks, hvad hedder det? De her R2 og L2, eller hvad de hedder. Der skal man trykke dem ret langt ned for at accelerere. Det føles lidt som at trykke på en kobling i en bil. Det synes jeg er ret fedt. Jeg er ikke imponeret over min
min præstation endnu. Jeg håber, vi kan... Jeg har 4 laps, okay. Er der noget, man kan gøre for at køre hurtigere, eller er det virkelig at lægge sig så godt som muligt? Det tror jeg sgu, det er. Ui, det føles virkelig som, det går hurtigt, når man ser det herudefra. Prøv lige at se refleksionen. Kan man se bilerne i refleksionerne? Det kan man godt. Wow, okay, fedt lavet. Ui, nu skal jeg lade være med at kigge på refleksioner, og så kigge på, hvor jeg kører. Det kunne være en rigtig god idé. Oh, ja tak. Ja tak, hvor. Så tag det roligt, Jørgen. Ikke alt for meget gøjl her. Mhm. Ja, de kører foran. Det er sådan, det er. Så du må bare lige tage det roligt her. Okay. Oj. Oj. Kom så. Kom så. For real. Jeg tror sgu, jeg klarede det meget godt forbi ham der. Kom nu, Mr. Jækel. Man kan godt mærke allerede nu, at det her spil, ikke også, det er med noget helt andet, end hvad hedder det, Forza Horizon. Fordi Forza Horizon, det er meget mere, igen, arcade-agtigt. Der sker fjollede ting. Men jeg tror, i Forza Horizon, der kørte jeg mod et hovercraft på et tidspunkt. Altså sådan en sådan svæve amphibious bil. Hvad hedder det? Ikke amphibious bil. Hvad hedder det? Et hovercraft på dansk. Hvad hedder det overhovedet? Amfibieværktøj. Køretøj. Hvad hedder det, drenge og piger? Amfibieværk... Hvad? Det ved jeg faktisk ikke, hvad det hedder. Hvad hedder det på dansk? Det er sådan Nå, okay, det er også lige meget. Det er sådan en hovercraft. Et svæve rumskib, havde jeg nær sagt. En luftskib, det hedder det ikke. Men de eksisterer i virkeligheden. Og den skal man simpelthen køre mod. Jeg tror også, man skal køre mod, af hvad jeg kan huske, et fly på et tidspunkt. Og det er altså rimelig nogle vilde set pieces. Og det tror jeg ikke, der er noget af det her. Jeg tror, det her, det er for de seriøse bilentusiaster. Det er for high on car segmentet. Det er for alle dem, der godt kan lide det. Jeg glæder mig godt nok til at se, om hvad for nogle type biler, der er i det her spil. Fordi, altså, ærligt, jeg må indrømme, at jeg kender jo ikke så meget til biler. Det er sådan, jeg ved noget om elektriske biler. Ej, ærligt. Jeg har ikke haft den der opvækst, hvor biler var the shit. Hov, venlig lidt. Det var pitten, det derinde til venstre. Okay, jeg faktisk... Hvor meget Benz har vi egentlig? Hvor ser vi det overhovedet? Fordi jeg skal da vide, om jeg skal kunne køre derind, om jeg får brug for det. Jeg har... det er final lap. Jeg bliver nødt til at spille ordentligt her. Det ser ud som om, vi er på førstepladsen nu. 1 ud af 24. Det er jeg faktisk. Ja, okay, nu skal jeg ikke dumme mig. Please, lad være med at dumme mig. Nu. Godt sving her. Stille og roligt. Og så herover. Split. Best. Okay, vi har... Den bedste tid er stadigvæk den, jeg havde i practice, tror jeg. Øj, det er ikke så godt, det her. Og drej, Jørgen. Ikke alt for meget lort her. Kan vi se ham der bag ved os? Vi har bakspejlet selvfølgelig. Jeg skal lige herud og se det op fra. Ja, jeg tror godt, vi kunne have den her. Men jeg skulle til at sige, jeg er ikke kommet af en familie, hvor vi går super meget op i biler. Men, skulle jeg til at sige, mine gode venner fra da jeg boede i Nordjylland, de hedder Simon og Jonas, dejlige mennesker. De gik mere op i det. Simon gik meget op i motorcykler. Så jeg sad bag på en Kawasaki flere gange. Og så Jonas, min gode ven, han gik rigtig meget op i at pille ved biler. Han blev også, hvad fanden hedder det? Han fikser biler. Professionel. Hvad hedder det? Hvad hedder det? Bilfixer. Hvad hedder det? Okay, jeg er på førstepladsen. Nice work out there. Ja. Yeah. Det var der noget. Ham der Hadron. Det har jeg ikke helt forstået. Det må være ham der... Jeg tror, ham der er på listen, der hedder Hadron. Det må være en anden spilanmelder, der har spillet det her sådan ret lang tid. Og så er han level 15. For der er ikke rigtig nogen, der er særlig højt level. Jeg tror, sådan som det her fungerer, hvis jeg husker det, ligesom i Horizon, så er det sådan, når du spiller, så bliver din figur uploadet til nettet, og så er det din driver-tar, altså det er en repræsentation af dig. Og så bliver den loadet ned i andre spil, så de sådan kører lidt eller dig, bruger de samme stats og nogle af de samme ting. Så jeg tror, ham der er level 15, det er simpelthen en anden spiller, som så ikke spiller det. Altså han spiller det ikke nu, men det er hans AI-robotfigur, der gør det. Vi har tjent 12k, mand. Næsten 13. As our car levels up,
Reward. Okay, vi får nye bildæk. Og vi kan... nu kan vi faktisk fikse det sådan, at vi kan øge bredden på vores dæk. Og det tænker jeg hjælper, hvis der er regn på banen. Er det noget, man kan? Lad os bare trykke videre. Vi skal se, hvad vi kommer ud i. Between each event, you'll have the opportunity to upgrade your car. Use the valuable car points you've earned for new performance parts. Ja, det vil vi gerne. Vi kan opgradere, vi kan købe performance parts nu. Ja. Or CP for short. Okay. Using your CP gets you the best performance. Så det er oppe i toppen, op til højre. Det er vores bilpoint, det er vores car points. Altså, det på dansk vil det hedde BP. Men det er bilpoint, det her har vi 500 af, og vi har ikke brugt nogen bilpoint. Men vi kan simpelthen... okay, sindssygt nok. Så det er simpelthen sådan, at der er unikke dele til hver bil. Jeg forstår. Is determined by its level of performance. The faster the car, the higher the PI number. Car class corresponds to a specified PI range. Each event will have a car class and PI. Okay, det er vist forskelligt, hvor meget man kan opgradere de forskellige biler. Det kommer helt an på, hvad det er for nogle biler. Der kan vi se vores performance her. Så jeg ved ikke, om I kan læse. Har I brugt, ved I, hvordan sådan noget fungerer? Der kan vi se, at den har en god pil på vej ned mod speed, og acceleration er den sådan lidt dårlig, braking og handling er den dårlig. Den er god i speed, den her. Så det kunne godt være, at vi skulle have noget mere acceleration eller noget bedre braking. Nej, handling var faktisk dårligt. Okay. Okay, nu vil jeg også godt have lov til selv at pille. Jeg skal trykke på den. Okay, de vil gerne have, at jeg trykker auto her. Jeg troede, jeg selv kunne få lov. Hej. Nå, de vil bare... Hvad? Jeg må ikke selv gøre det? Okay, det gør vi næste gang, når vi har fået nogle flere ting. Okay, det var mærkeligt. Okay, de vil bare have, at jeg skulle få at vide, at du kunne opgradere ting, og så skulle spillet ellers gøre det automatisk for mig. Så jeg tror, vi får lov til det senere at pille ved tingene. Så vi er med Mugello Circuit Club Circuit. Hvor er det henne? Er vi i Italien, eller hvor er det her? Hvor er vi? Det ligner Italien. Altså, der er jo... Changing one driving assist at a time is the best way to understand how each affects car control. While you're running the required practice laps. Så der, vi kører altså practice med det samme her. Jeg gad godt at vide, hvad... Jeg fik slet ikke se, hvad den opgraderede for os, fordi det jeg synes, det er ret fedt, fordi... hvis du ikke gider bruge tid på at opgradere din bil, så kan du bare trykke og sige, hey, fix det lige for mig. Okay, og så kører vi... Der er noget med, at hvis man... der er nogle segmenter på hver bane. Hvis man klarer det godt igennem dem, så får man vist ekstra point. Er det... det er selvfølgelig det er pitten. Jeg ved, hvor meget man skal bruge pitten. Hvor ser jeg Benz? Er det den blå bar nede til højre? Det må det næsten være. Den føler jeg lidt godt kunne fylde lidt mere. Jeg er ikke helt sikker på det. Det her det er en bane, hvor man får lov til at køre hurtigt, kan jeg godt se. Sando. Okay. Til gengæld skal man også huske at bremse. Se, her kunne vi godt have brugt nogle bedre bremser. Jeg tror dog, at den her auto fixer imellem den her og det forrige race, gjorde sådan, at vi har fået lidt mere braking måske, og måske lidt mere handling. Det føles ikke helt sådan, det vil jeg gerne sige. Jeg sagde det, og så gik det galt. Lad os bare... jeg skulle nok have rewindet. Jeg skulle have været længere tilbage. Det gik sgu dårligt. Yes, vi tager den herfra. Det er altså sygt, man kan det her. Jeg synes stadig, det er sådan noget, der lidt smelter min hjerne. Men selvfølgelig, spillet gemmer sikkert også noget sådan ghost data om, hvor godt man spiller. Så man kan gemme og dele sine venner. Gætter jeg på. Okay, og det er faktisk sådan, drenge og piger, apropos det der med, at jeg ikke sådan helt går op i biler. Altså, jeg har ikke en bil. Jeg har faktisk aldrig ejet en bil.
Hvad er jeres første bil derude? Har I en bil? Det kan også være, at I er så unge, I ikke har. Hvad har jeres forældre så, hvis I overhovedet har en bil? Altså, jeg bor i København, eller jeg bor i Valby. Så det der med at have en bil, det er ikke altid, vi har brug for det. Så det er ofte sådan, at når vi skal lave nogle ting, for eksempel Christina og jeg, vi laver rigtig meget livestream for folk, der er det faktisk sådan, at vi ofte låner en fra en af Christinas veninder, som har en bil. Og ellers tager vi en GoMore. Det er ret smart, GoMore. Ui. Hvad laver ham der foran? Sådan dyr. I want this. Jeg synes altså, det er mærkeligt, at der ikke er nummerplader på. Også selvom det er nok ikke realistisk. Men det ser sådan lidt ud som om, de er bløde, fordi der ikke er noget. Det føles virkelig som om, der mangler noget. Eller er det bare mig? Det er nok bare mig. Fuld fart på. Okay, det var vores bedste tid her. Kan det virkelig passe? Jeg synes, det er lidt dårligere end herovre. Det gør jeg måske ikke. Ej, jeg gad virkelig godt at prøve det her spil med retter på daler. Det kunne altså virkelig være fedt. Det kan være, at jeg skal skrive til sådan Lottichick eller sådan noget. Hey, what's up? Kunne I lige sende retter på dagen, mand? Det kunne være fedt at prøve, ikke? Det kunne faktisk være ærligt. Det kunne helt ærligt være ret fedt. Kom så, Casanova. Fuld fart på, ja. There you go. That was your fastest time to that segment this session. Er det det? Nå. Okay, jeg klarer det godt her. Okay, jeg har klaret mit bonus. Er det egentlig practice, det her? Jeg tror, det er practice. Ja, det er practice. Okay, men jeg er hvad? Man kan ikke engang se, hvad nummer man er. Collision. Hvad sker der med collision? Så får man... jeg forstår. Okay, prøv at se her nede i bunden. Jeg fik vist... jeg er ret sikker på, at jeg fik rød penalty, fordi jeg kørte ind i en anden bil. Så det vil sige, at jeg nu har selvfølgelig en dårlig tid. Eller hvad? Eller er det bare, fordi jeg er bagud i forhold til min tidligere lap? Jeg tror bare, jeg er bagud i min tid. Segment score. Jeg tror altså, jeg fik en penalty. Jeg tror, jeg fik en tidsstraf der, for at køre ind i en anden. Sådan kan man også gøre det. Det er ret fedt. Jeg ved, at man kan køre Le Mans eller sådan noget sindssygt i det her. Sådan at man kan gå på Twitch og bare se en, der bare 24 timer streamer. De kører rundt i en bil. Der giver pitten jo rigtig god mening. Okay, jeg tror sgu, det går meget godt. Nå, okay, nu kan vi finish the race. Det synes jeg, vi gør, fordi det... Jeg tror stadigvæk måske, at lige spillet giver os lov til lige at få et par succesoplevelser her. Jeg tror ikke, det bliver ved. Det er, hvad jeg prøver at sige til jer, drenge og piger. Okay. Kan vi booste mere? Okay, vi starter altså. Det er Italien, by the way. Vi er i Tuscany. I Toscana i Italien. Der har jeg faktisk været. No joke. Da jeg var 11 år, der var jeg i Toscana sammen med en af mine folkeskolevenner. Det var faktisk ret fedt, fordi jeg havde ikke været så meget ud at rejse heller. Vi havde ikke så mange penge igen, da jeg var lille. Og så min ven Kasper. Hvis han ser mega ude, så sig lige hej, Kasper. Nej, hvad hedder det? Så hans familie, de tog til Italien, fordi hans far, Kaspers far, han skulle arbejde i Italien. Han arbejdede hos NATO, tror jeg faktisk, som sådan noget, et eller andet radio, satellit, et eller andet super ekspert. Så de flyttede derned. Han havde et vigtigt job, det er min pointe i hvert fald. Så de flyttede derned, og så spurgte de, spurgte mig og en af mine venner, der hedder Mathias, om vi ikke kom ned. Okay, det går helt galt her. Om vi kom ned og kom på ferie, sådan at han ligesom havde nogen at lege med. Så jeg tog sgu alene til Italien, til Rom. Fløj alene der sted, da jeg var 11 år gammel. 11 år, der fløj jeg til Italien. Det var ikke helt alene. Jeg blev proppet på et fly, og så var der en, der... For jeg skulle mellemlande i Hamburg. Hamburg er altså verdens største lufthavn. Det er en uendelighedslufthavn. Og jeg kan huske, at jeg gik på den der lufthavn der, og der var heldigvis en, der viste rundt, men jeg kan huske, at da jeg skulle med flyet, der gik jeg efter nogle danske soldater, der skulle afsted. Og de banede bare vejen. Jeg tænkte bare, jeg følger bare med her. Så det var super fedt. Så jeg fulgte bare med. Vi skulle næsten samme vej. De skulle desværre ikke til Italien. De skulle nok til Irak eller sådan noget. Jeg kan sgu ikke huske, hvornår det var. Ej, var det overhovedet... Jeg tror, det skulle være før Irak-krigen. Jeg var jo gammel mand. Jeg er ved at være super gammel. Nå, men jeg kom til Italien, og der var vi i Rom til at starte med, fordi der boede de. Og så var det faktisk sådan, at de skiftede lejlighed, mens jeg var der, fordi de boede nede sådan, i sådan et
kælderområde. Det var en super lækker lejlighed, det var bare under gadeniveau. Og det vil jeg ikke anbefale, man gør, fordi der er meget mere sod og sådan noget i Italien, eller i, hvad hedder, i Rom på det tidspunkt, der var sygt varmt og sådan. Men så på et tidspunkt, fordi de også holdt ferie, mens jeg var der, altså fra deres arbejde, så tog vi til Toscana, og Toscana er gudesmukt. Som I nok kan se ude i horisonten der, der er sindssygt mange flotte bjerge. Og vi boede på en, ja, I kid you not, det føles som om det var en femstjernet, hvad hedder sådan noget, campingplads. Femstjernet campingplads føltes det som om. Der var de lækreste sten, og der var den største og kæmpeste store pool og alt sådan noget lækkert. Og jeg kan huske, jeg var total, jeg tror ikke, jeg var kredsen, da jeg var lille, men af en eller anden grund havde jeg bildt mig selv ind, at jeg ikke kunne lide pizza. Jeg kan godt lide pizza i dag, drenge og piger, det skal lige siges. Men jeg kunne ikke lide pizza. Så jeg spiste kylling med pomfritter hele tiden, mens vi var rundt. Og vi var i Italien. Jeg kunne have fået de lækreste pizzaer. Og den lækreste spaghetti. Også fordi de betalte alt og var mega søde og sådan noget. De manglede ikke noget. Så jeg kunne have fået lov til at spise bare kylling. Jamen, det var håbløst, det arrangement, jeg havde gang i. Det var det altså. Det var det virkelig. Men jeg har lært at spise pizza siden. Og jeg var også inde i sådan en drypstensgrotte i Toscana. Det skal jeg altså prøve, hvis jeg er i. Det var virkelig en flot en, fordi jeg snakkede med de andre. Den drypstensgrotte, de havde været i før i Italien, var slet ikke så fed som den i Toscana. Der var super. Altså, hvis I ikke ved, hvad en drypstensgrotte er, så er det sådan noget, hvor man går ind i en lang hule, og så er der sådan nogle stalaktitter og alt sådan noget. Sådan nogle lange sten, der hænger ned fra taget, grottens væg, loft. Hvad er det i en grotte? Er det et loft? Ja, og så hænger, så er de blevet lange og aflange, fordi der er dryppet vand ned igennem den hule i altså tusindvis, millioner af år sikkert. Og det er super interessant. Det er spændende. Det er helt vildt godt. Og ja, Kasper, hvis du ser med, så sig da hej. Kasper er seriøst en af mine bedste barndomsvenner, som bare er forsvundet. Han er forsvundet. Jeg forstår ikke, hvad der er sket med ham. Jeg har ikke snakket med ham, og jeg har skrevet flere gange til ham. Altså, han er bare forsvundet. Så hvis du er derude, Kasper, sig lige hej. Har I også nogle venner? Sådan nogen, der er bare forsvundet. Jeg forstår det ikke. Og det er ikke noget med mig at gøre. Han er forsvundet for alle, jeg kender. Så jeg håber ikke, at han har gjort et eller andet. Det kunne jo selvfølgelig også være. Så kunne det blive rigtig akavet, det her. Super akavet. Okay, by the way, lad jeg lige mærke til, jeg tror faktisk, det er blevet mørkere, imens vi har spillet den her bane. Jeg tror, der er noget rigtig dag-nat-cyklus, måske, i det her spil. Det kunne i hvert fald godt se sådan ud. Okay, og vores bil er level 6 nu. Jeg ved, hvor højt level den kan. Jeg tror, der er forskellige, af hvad jeg kunne forstå på det, så er der også forskellige max-levels for biler. Så jeg tror, det er sådan, på et eller andet tidspunkt, så har vi måske fået det maksimale, vi kan få ud af den her bil. Fordi det, vi kan også se, jeg tror ikke, det er den dyreste bil i verden. Er det det? Det tror jeg ikke. Vi klarede det sgu meget godt. Mugello Club. Okay, vi har stadigvæk kun ham, der er Dr. Hadron, som er på. Ej, hvor stenet. Og jeg hedder Ronsar, som I nok kan se. Yes, vi klarede det sgu da meget godt. Hvor mange point har jeg for så? Total points, jeg har fået 50 SP, okay. Yes, prøv lige at se. Okay, vi har vundet alt muligt. Tredjepladsen, Haukikilika, hernede, som om jeg er fra Finland. Vi har fået plus en masse point, masser af credits. Jeg tænker, at credits, dem bruger vi nok til at købe nye biler. Måske køber vi også nye dele. Anti-sway bars, hvad gør det? Flywheel. Okay, nu vil jeg gerne have lov til at prøve at customize min bil selv. Kan jeg få lov til det? Continue, performance. Og så kan jeg købe et luftfilter. For eksempel. Vi har 500 point. Computeren brugte vores point sidste gang. Det var lidt shit, synes jeg. Hvad har vi ellers? Vi har engine. Kan vi købe noget til vores engine? Kan jeg se, hvad den gør? Flywheel, finisher upgrade, toggle details. Her kan vi se vores details. Det synes jeg måske er lidt sjovt. Okay, så vi har den her, så hvis vi går til siden, så får vi
Vi får en, der står vi for bedre handling. Men hvorfor går den ikke op? Det virker ikke som den giver meget, hva'? Går vi lige tilbage. Ja, filter, hvad gør du? Okay, den koster 200. Der får vi bedre speed og acceleration. Hvorfor viser den ikke, hvor meget vi får? Vi får jo ikke en ski ud af det. Der står, den er grøn og giver mere, men jeg synes ikke, det virker, som om den giver. Handling acceleration er dårligere med den. What? Oj, her sker der noget. Prøv lige at se her. Okay, nej, vi har 27. Okay, vi har 2,7. Her er der 2,8. Wow. Okay, her får vi meget for pengene, ser det ud til. Vi får mere handling acceleration. Jeg vil altså gerne have noget med handling. Jeg synes ikke, den her bil kører helt, som jeg gerne vil have. Og det var fordi, vi fik bredere dæk, og det gik ikke ud over vores hastighed. Det vil vi jo gerne lege med. Oj. Oj. Vi kan få nogle fede... Oj. Var der, er der nogen, der var en, der gav os en... Den giver os minus, den her. Nice. Okay. Kan vi lakere bilen også? Transmission, clutch, aero and performance, conversion. Wow, der er meget, man kan pille ved. Kan vi ikke... Jeg vil gerne have en anden farvet bil, fordi det er sådan noget, jeg går op i. Se, den giver... Den giver jo ikke noget. De her, de giver ikke noget. Jeg tror, vi har fundet det, der gav os mest for pengene her. Ja, så vi har fået plus i braking, handling og acceleration. Nej, vi har ikke fået særlig meget acceleration. Ærligt, jeg synes, det er ret godt, fordi vores bil er ret dårlig, det der. Oh! Rare Achievement Tinkerer. Jeg har lavet en opgradering til min bil. Igen, det ser super fjollet ud, fordi der ikke er nogen, der har spillet endnu. Det er før tid jo. Kylami Grand Prix Circuit. Okay, hvor er vi henne af i verden her? Okay, vi er vist stadigvæk i Italien, ser det ud til. Og vi starter vores practice run med det samme. Ej, den ser sej ud, den her. Jeg gad godt at have skiften til sådan en grøn eller sådan noget. Hvad for en farve bil vil I have? Jeg er egentlig også ret glad for rød. Øj! Let's go. Nej. Okay. Kun rewind disabled. Okay. Jeg tror ikke, vi må rewind. Vi må ikke spole tilbage i det næste race. Okay. Eller er det, fordi det er practice? Det kan faktisk godt være, det fordi det er practice. Hvad sker der for det nålesving der? By the way. Det var da fuldstændig gakke, Mathias, det der. Det var slet ikke det. Det var ikke fedt, det var. Wow, her kan vi godt nok få lov til at køre hurtigt her. Ved du, hvad noget andet, jeg har lagt mærke til? Jeg er ikke sikker på, at det er rigtigt. Men det virker som om, at der er lidt færre farver på det her spil. Giver det mening, dig og Pia? Jeg tror, det her, de går efter de realistiske farver i det her. Så alt er lidt mere dæmpet ud. Jeg mener, at Forza Horizon er sådan sygt pumpet på farverne. Hvad så bil derop, mand? Hvad ved du var? Okay, det her det er fedt nok. Kom så, jeg er der næsten. Har I egentlig set nogle gode sådan bilfilm? Jeg vil gerne se den der Ford vs. Ferrari. Ford vs. Ferrari. Den gad jeg godt se. Den har jeg hørt skulle være ret god. Den har jeg sgu ikke se. Øj, vi drejer rimelig hårdt i det her sving. Men vi har altså en anden driver heroppe, som vi gerne vil hen mod. Complete 3 laps. Jeg tror... Øj, det er langt. Okay, det er langt. Det er meget langt kort. Okay, et lap er 2 minutter og 30. Okay, fair nok. Så skal jeg vel til at holde øje med Benz, eller hvad? Er det, de vil lære os med det her? Eller får vi sådan lige lov til at køre igennem, uden at bruge alle vores Benz? Så, kunne du smutte? Yes. Tag dig lige indom her. Jeg tror ærligt, nu bilder jeg mig selv ind, men jeg er ret sikker på, at jeg godt kan mærke, at jeg har lidt bedre handle nu. Fordi den glider ikke ud på den måde, den gjorde før. Ej, det her nålesving, det er også meget nemmere. Altså 100%, det hjalp ret meget at få noget mere handling på. Den var virkelig skåret i det før. Hvem i alverden er det, der kører derovre ved siden af? Er de på vej ud for pitten? Ja, det tror jeg, ja. Okay, vi er bare tæt på ham her, Mr. Black Car herovre. Kan du så... Øj. Let's go. Sådan, hvad vil du bare? Hvad vil du bare? Ses, mand. Ses på grillen, fyr. Øj, måske skal lige tage det roligt her. Okay, vi får bare levels op her. Okay, så når du laver practice runs, hvis du kører ordentligt og slår dine segmenter og sådan noget, så ser det ud som om,
at du får ret meget XP også for at klare det her. Det vil også være lidt stenerne at bare køre rundt på de her practice runs. Jeg ved, om det er en del af spillet hele vejen igennem, at du skal spille de her practice runs, eller om det kun er én gang per nyt. Altså sådan race, altså hver gang der er et nyt kort, hvis det giver mening derude. Altså hver gang du prøver for første gang en ny bane, så skal du lige igennem et practice run. Det vil give mening. Jeg tænker, at efter den 100. time, så vil det måske være en lille smule irriterende. Men det er meget mig. Det kan godt være, at I synes, at det her er fedt. Hvor kæft, det ser godt ud. Prøv lige at se. Det, altså, det ser virkelig ud som om, at jeg kører i virkeligheden. Noget, der er interessant, det er, at det er lige før, jeg skulle spille det her på min computer også. Fordi jeg spiller det her på min Xbox. Og spillet understøtter faktisk ray tracing, og det har jeg faktisk taget af, så det burde jeg måske næsten prøve. Det kan være, at jeg skal prøve at installere det og se, om jeg kan optage det ordentligt på min computer, fordi ray tracing ser sindssygt. Ses. Okay, drenge og piger, jeg valgte sgu lige at gennemføre det her trial noget, fordi jeg tænkte... Hvad? Size of the podium bonus depends on your starting position and difficulty settings. The more you challenge yourself, the bigger the podium bonus. Okay, igen, så er der sådan, hvis du kan vælge, hvor du vil starte på banen. Så hvis jeg starter her midt på, så får jeg ikke særlig mange penge ud af det. Men man får, hvis man får bliver nummer 1 eller 1 til 3, så får man simpelthen en bonus. Og jo længere nede du starter, jo mere får du for det. Skal vi prøve at starte her? Det er en lang bane, by the way. Skal vi ikke prøve? Vi satser lidt. Vi skal have nogle penge ud af det her. Det er derfor, vi er kommet, mand. Vi skal tjene nogle penge, mand. Det er det, vi skal. Nu er vi sgu i Sydafrika. Var det der, vi var? Okay, det var forresten en vildt lang bane. Nok den længste bane overhovedet, vi har prøvet. Så lad os bare starte her. Okay, er I klar? Jeg håber godt nok, at vi kan klare den her. 3, 2, jeg ved, hvornår vi skal. Sådan, okay, jeg tror, jeg gjorde det okay. Kan vi komme op imellem dem her? Det vil han også komme til højre her. Vi vil lige få de første 5 her i starten. Ja, det kan vi godt. Oj, der er mange her. Der er total kaos her. Og vi kører om natten. Det er ret fejl. Fejt. Ret sejt. Der er et godt sving her, vi lige skal... Ej, kunne han lige lade være? Ja. Okay, det var irriterende. Det var vildt irriterende. Ui, de er aggressive, dem her. Dude, der kan jeg godt se, det værste ved at være nede bagved, er egentlig ikke så meget, at du skal overhale så mange. Det er, at der ikke er plads. Der er jo ikke plads til at overhale, mand. Kan du skride, mand? Hvad? Både dit kørekort i børnehaven, eller hvad? Har du fået det i Legoland? Au. Okay, jeg tror sgu, vi klarer det. Okay, jeg er ret sikker på, at jeg kan mærke det der handling allerede. Fordi det der, jeg havde glædet ud før, det havde været helt umuligt. Der må komme nogle events, hvor det der med at køre ind i folk bare sådan er nu. Kunne han stoppe? Stop du. Kæmpe psykopat. Hvad er vi på? Hvad plads er vi på? 8 ud af 24. Okay. Det kan vi da godt. Ja, nu fik jeg jo ikke så mange penge alligevel i bonus, men jeg tænker også, at hvis man så har sat det på højere sværhedsgrad. Og igen, drenge og piger, jeg er ikke verdensmester i det her spil, så det må blive en anden gang. Så vil det nok være endnu bedre. Guys. No. Okay. Nej. Nope. Fik jeg ikke nogen penalty for det der? Det var ikke kønt, det der, drenge og piger. Det var sgu der nede rundt. Hold da op. Fuld fart på her. Helt vildt fuld fart på. Kan vi da? Den er ikke god, den her. Kom så. Jeg skulle sige, jeg vil godt mod, men jeg er altså ved at køre galt her. Jeg håber, I fik det hele med. Nej. Tænk lige ham der. Ham har jeg. Vi resumer lige her. Vi snyder totalt. Lidt mindre gas, Jørgen. Mindre gas. Hvad betyder det der 50? Er det igen til pitten? Det tror jeg sgu, det er. Det er sjovt, vi kører sådan helt ned i hastighed her. Hvad så, mester? Hvad ved du bare? Er det den samme bil? Nej, det er det ikke. Fronten er anderledes. Det er sgu nok ham der Hyundai.
Honda eller Hyundai'en. Det er fordi den Honda, det er ikke en Hyundai, men man kunne vælge til at starte med. Kæmpe klon. Så ned i hastighed her. Så næste jække. Hvad vil du bare? Kan vi lige få lov til over hele vejen? Ja. Kan du gå væk? Kan du gå væk? Kan du? Nej. Au. Skulle han lige smadre ind i mig? Hvorfor? Det var sgu ham, der gjorde det. Og i min side. Prøv lige at se min side her. Den er helt flækket. Det er ikke så godt. Okay, fuld fart på her. Det ser sgu ud som om, det går godt. Hvad er vi på? Jeg har ikke engang kan prøve at bruge vores score. Er vi på førstepladsen? Ui! Off track. Jørgen, tag det lige sammen her. Nå, vi er på førstepladsen. Wow, det havde jeg slet ikke set. Okay, det kører. Det kan godt være, jeg skulle sætte sværhedsgraden lidt om mig. Hvor vi car level 9, mand. Skal vi se, hvilke nogle svedige dele, vi kan få på nu. Ej, nej, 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 hvad laver jeg? Hvad laver jeg? Nej, så kigger jeg på min levels, og så går det ikke galt. Nej, stop, stop, rewind. Okay, nå, det måtte jeg ikke. Jeg må ikke lige selv vælge, hvornår jeg vil stoppe. Okay, nu ser vi lige, om jeg klarer det bedre her. Det her er en sving. Jeg har altså også alle hjælpeværktøjer på overhovedet. Det kan godt være, at jeg skal prøve at tage den her linje af til næste game også. Vi er simpelthen i gang med sidste lap her. Jeg har lige koldet lidt frem, fordi jeg tror, de har meget svært ved at vinde over mig lige nu. Så jeg kører lige det sidste lap færdigt, men det er også bare verdens længste map det her. Det er helt vildt. Det er så langt. Jeg tror sgu, at vi er ved at være der. Og jeg er off track igen. Jeg har ikke særlig stor held med det der sving der. Det er helt vildt. No penalty. Jeg tror målstregene hernede, er de ved at indhente mig? Overhovedet ikke, på at se, hvor langt nede de er. Okay, jeg tror, jeg skal prøve at spille uden den der linje, og hvis jeg ikke kan finde ud af den der hjælpelinje, og hvis jeg ikke kan finde ud af det, så må vi jo se. Okay. Hey, vi har fået noget. Rare achievement. Welcome to the Builders Cup. Complete the tutorial. Oh, vi har kun klaret tutorialen. Det er her, vi starter. Jeg er level 2 nu. Nice. Okay, det her det var kun tutorialen, alt det vi spillede her. Nice nok. Okay, lad os komme videre for det der. Har vi fået noget, vi kan bruge her? Vi har fået noget XP, masse credits. Sådan. Not a bad way to start our collection. Og så får vi fuel systems, vi får spring and dampers, transmission. Hold da op, der er meget. Lad os komme videre her. Okay, så de siger tusind tak, fordi du spiller... Eller du er fan af motorsport. Her er nogle ting, som kan hjælpe dig på vej. Jeg får en Porsche. Øj, den gad jeg godt at prøve. Faithful fan. Måske har jeg fået nogle ting, fordi jeg har spillet andre Forza-spil faktisk. Okay, det synes jeg... okay, nu kan vi rent faktisk vælge nogle ting her. Okay, der er låst for de her cups. Modern Rewards Showcase. Finish Premium Performance. Unlock Finish Build for Sport. Unlock Practical Performance. Der er forskellige ligaer. Det er den første liga, vi har her. Det er Practical Performance. Modern 2. Oh my god, der er mange. Prøv lige at se her. Så alt det her. Enthusiast Tour. Power Tour. Som så har nogle andre biler. Der har vi en Pony Car. Okay, sindssygt hvor mange. Okay, hvor mange er der? Okay, det er legit vildt, hvor meget indhold det ser ud som, der er det her. Så vi er kun kommet til Modern Tour. Og det er moderne biler, gælder jeg på. Moderne biler. Så en Enthusiast, det er nice. Så er der Power Tour. Okay, helt seriøst, det er fedt der. Der kommer der lige en Christina hen. Hej Chris. Hej du. Okay, vi prøver sgu lige at køre her. Og så ser vi lige, om jeg kan få lov til at vælge nogle andre biler. Jeg gad godt at prøve at spille med den der Porsche, hvis jeg må i det her. Jeg tror ikke bare, jeg kan vælge biler. Ja. Man får noget forklaring. Præcis moderne bil. Instant turbo. Med turbo med det samme. Okay. Okay, man får lidt læring her. Masser af plads til tingene, du kan have i din bil, eller sådan noget. Der er masser af bagagerum og sådan noget. Okay. Ærligt, jeg kommer over til at lære noget om biler, jeg sidder og spiller det her. Sindssygt. Okay. Okay, de snakker også om, at okay, moderne biler, der tuner man meget, når man skal køre raceløb med dem. Det giver også mening. Altså, det er, hvad jeg hører ude på vejen, ikke også? Jeg kommer fra Næstved, der er der sådan et sted, hvor folk tager ned og hygger sig. Vi har... Okay, vi har sikkert... Vi har mange penge, hva'? Vi har 600k.
Er der en bil? Uff. Jeg er faktisk af den overbevisning. Jeg synes, de her biler er en lille smule kedelige. Eller er det mig? Owned. Jeg har faktisk den. Det er den her Hyundai. Jeg synes ikke, der er nogen af de biler, der er vildt fede. Volkswagen Golf. Owned. Okay, der er flere biler, jeg faktisk har. What? Den der Hyundai ser ret voldsom ud, hva'? Skal vi have en sort en, bare for at prøve at købe en bil? Vi får sikkert en achievement. Ah, der kan vi se, hvad den kan og ikke kan. Braking, speed. View car. Kan vi gå ind og se den i virkeligheden? Øj, det kan vi faktisk. Vi går rundt her og kigger på den. Kan vi åbne motor? Øj, kan vi seriøst bare kigge på det hele? Legit, det er fedt, det her. Okay. Det er ret vildt, de har modelleret alt det her. Jeg synes, det ser lidt basic ud, noget af det, men det, hold kæft, det er sindssygt. Og så kan vi kigge ind i bilen også, eller hvad? Seriøst, det er totalt high on cars, det her. Gran Turismo, alt muligt. Nej, det hedder Forza. Men du, jeg tænker mere på den der YouTube-kanal. Og så kan vi se bagagerummet også, eller hvad? Seriøst, det er vildt. Sig mig, den her bil havde min ekskærestes bror, ikke den? Jeg tror, jeg har set den her bil i virkeligheden. Det tror jeg altså, jeg har. Skal vi bruge den her? Igen, jeg synes ikke rigtigt, jeg får jeg noget sådan vildt ud af den her. Er det dyre biler? Er det dem, vi kan komme? Er det de hurtigste? Der er en Audi. En Audi selvfølgelig. Audi, det ved jeg er en god bil. Det er en tysk bil. Ja, lige præcis. Det ved jeg dog. Jeg har altid hørt, at man skal have tyske... Altså, mine venner i Nordjylland, ham der er mekaniker, han siger, at du skal aldrig købe andet end tyske biler. Du skal i hvert fald aldrig nogensinde købe en fransk bil. Lad os tage en rød en. Lad os prøve det her. Vi prøver. Er jeg kedelig nu? Det er jeg nok. Ui! Vi får en achievement igen. Igen, make it yours. Brought your first car. Continue, though. Kan vi så tune den? Vi har kun 300 point til den her bil, til at tune den. Okay. Gear. Vi har alt er låst. Vi kan køre performance. Så hvad? Prøv lige derunder. Quick upgrade. Vi prøver. Igen, her, der synes jeg faktisk, det er fedt nok, at vi lige kunne bare trykke hurtigt. Men shit, der er meget indhold i det her spil. Fordi jeg var sådan, okay, hvor langt er vi? Og så er det bare, det er tutorialen, og ikke nok med, at der er sådan 6 race i det her, eller hvad det hedder, så er der også i det næste også. Man kunne legit lave mange episoder der. Weather Raceway. Er vi i USA igen? Det så jeg slet ikke, hvor vi var. Det tror jeg, vi er. Det er vist kun i USA, der er de der blimps. Kan jeg bare gå forbi det her? Det ser ikke ud som, jeg kan det. Start practice. Jeg skal practice. Fair. Det skal vi stadigvæk hver gang. Hold, vi kører lige på her. Moderne bil. Lad os lige prøve at se her. Kan vi slå det derfra? Prøv at se her. Her, der kan vi faktisk slå den der assist line af. Vi kan sige, at den kun skal vise braking, at når man skal bremse, eller det hele. Og bremse vil nok være fint nok. Skal vi lige prøve at slå den af, og så ser vi, om jeg er verdens dårligste nu, fordi det kunne jeg godt forestille mig, jeg var. Oj, det ligner, det var jo et helt andet spil. Nu kigger jeg ikke efter linjen. Nu bliver jeg nødt til at kigge på vejen. Okay, det tror jeg, vi kører med. Indtil videre. Oj, den her bil, ikke også, den føles langsom i forhold til den, vi lige har spillet med. Det må være fordi, at det, vi har spillet med før i tutorialen, det var... okay, nu kom vi lidt op i hastighed. Det må virkelig være fordi det her, det er moderne biler, ikke? Kan vi ikke lægge os her? Jeg kan umiddelbart bedre lide det uden den der linje der i jorden. Det ser også meget bedre ud. Det føles meget som om, jeg var på auto, fordi jeg bare fulgte efter den linje. Giver det mening? Det tror jeg, det gør. Kom så en Michelin-mand. Det ser sgu ud som, det klarer det meget godt. Altså, jeg ved jo godt, hvordan man skal... Jeg tror heller ikke dog, at det her, den her bane er den sværeste bane. Prøv at se, svingene er ikke de vilde. Altså, det er sådan okay. Det er stille og roligt. Vi kører.
kører bare smoke up my ass. Kan du gå væk? Eller er banen lang? Fordi det så, har vi overhovedet været igennem et lap endnu? Kan du skride, mester? Kan du skride? Du skal ikke ødelægge min bagbil. Altså, bagsmæk. Hvad fanden har han gang i? Kæmpe idiot, mand. Holy shit! Det var ikke sådan, jeg troede banen var. Nice! Okay, men jeg vil næsten hellere spille uden linjen, bare for at få de der oplevelser der, hvor man bare sådan, wow, hvad det bedel af banen der? Kør han i? Hvorfor kører du derud, mester? Har du noget der, du skal lave? Okay. Det er virkelig spøjst at køre de her moderne biler. Det føles virkelig som, vi er gået ned i hastighed her. Men det er jeg ikke helt sikker på er rigtigt. Det kunne være sjovt. Det må være sjovt at spille den der, hvor det er sådan her retrobiler, sådan vintage gamle biler. Kan jeg vide, hvor hurtigt de kører? Det her, det føles bare langsommere. Jeg ved ikke hvorfor. Måske det også, det kan også være, det bare fordi jeg har fjernet linjen der. Nej, det var rigtig dårligt. Ved I hvad, det ser ud som om vi klarer det meget godt, på trods af jeg har jo stadigvæk slået den der lap record og sådan noget, så det skal vi da nok klare. Nej, siger jeg, kører super ringe. Ved du hvad, jeg tror lige jeg klarer det her practice. Vi har lige fået level op på bilen. Den er level 2 nu. Så jeg godt, jeg vil hoppe videre, men ja, vi starter simpelthen forfra med levels, når man tager en ny bil. Så jeg tror, det er vitterligt, det er per bil. Og så skal man selvfølgelig spille med den et godt stykke tid for at gøre den rigtig god. Det betyder nok også, at hvis du spiller det her online i nogle forskellige cups, f.eks. her med moderne biler, så har du så en... Ja, er du så dårligere end de andre? Hvis du skifter meget mellem biler, det vil jeg tro, du er faktisk. Okay, vi vil være der således til... Eller hvad? Required objectives complete. Yes. Så kan vi finish race. Jeg tror, vi er klar til at teste, om jeg kan finde ud af at gennemføre et rigtigt race. Uden den der hjælpelinje. Det håber jeg virkelig, jeg kan. Okay, vi kan selvfølgelig gøre det sværere. Måske skal vi prøve det. Så her, der skal vi tage den langsomt op her, fordi vi kører altså lige på... simulated damage, fuel and tires, rewind off. Vi kører på club rules. Vi kan gå helt op. Det her, der får vi, nu forstår jeg det selvfølgelig, når vi går helt op på ekspertregler, så får vi skade på bilen og på vores bildækker og sådan noget. Man kan ikke spole tilbage, der er full penalties, det hele. Jeg tror, vi starter langsomt ud, fordi det jeg tænker, det er, at vi nu sætter den på 2 i sværhedsgrad, club rule stadigvæk, men vi kører os hele vejen ned bagved, fordi jeg skal altså se, om vi får noget, fordi... Det er også det, der betyder, at vi får mange penge for det. Så jeg kan også godt se, at vi spiller det på nem lige nu. Men jeg har fjernet hjælpelinjen. Det bliver spændende, om jeg kan finde ud af det her. Nå, drenge og piger, er I klar? Jeg ved sgu ikke, om jeg er klar til det her. Det handler om at komme forbi for mange, så mange som muligt i starten. Igen, jeg er helt bagerst i feltet. Det kan også være sjovt at starte helt op foran, men så bare sætte det på rigtig svært. Det tror jeg dog ikke, jeg vil være god til. Så nu må vi se her, om jeg kan finde... den er sej, den der purple farve der. Den er... Det lille frække sag, der var derovre, der var sgu lækker nok. Ja, nu skal jeg heller ikke lige bare være super ringe her. Igen. Hvis vi havde spillet på ekspert, havde det været skidt. Prøv lige, ham der, han ødelagde. Kan du komme væk? Kan du komme væk? Nej! Okay, nu bliver det til rigtig racer, det her. Kan du komme væk her? Skal der være nogle zeppeliner også, og helikopter med kameraer på. Det er fuldstændig simuleret virkelighed der. Det er ret fedt. Og jeg kan godt mærke, at jeg synes, det her det er federe allerede. Det her med, at nu tror jeg sgu ikke, det er sikkert, at vi får en førsteplads. Sådan helt legit. Fordi jeg spillede lidt for godt. Det var ligesom at spille Mario Kart mod nogle af mine venner, hvor jeg bare tæsker. Nu ser det ud som om, der sker noget her. Kan vi lige tage dem alle sammen? Eller der kommer der... det var et... det skal svinge det der. Ja, lad os lige komme ud af det der. Hey, skrid, mester. Prøv at se. Som de kan noget. Farvel, fyr. Jeg mener at kunne huske det her om, der var det der mærkelige bump her. Ærligt. Jeg tror ikke, jeg havde brug for de der practice runs. Det gad jeg godt, at jeg kunne skifte. Siger jeg ved at lave et eller andet weird. Se, igen. No penalty. Ej, det må være hardcore at spille det her på Expert. Det kan være, jeg skal prøve det. Ej, okay, nu kører jeg bare direkte ind hjem. Det var totalt, det var ikke, sorry, my bad.
Ja, kører du ikke lige derud i stedet? Ses, marker. Det er en mærkelig sving, det her, synes jeg. Er de efter os? Det er som om, at de er sgu ikke hurtige nok der bagved. Er det, I kid you not, selvfølgelig er de ikke dem, Jørgen. Det var ikke det, jeg mente. Jeg mente meget, men det virker ikke som om, de er så gode til at indhente en, når man først kommer forbi. Det er det, jeg prøver at sige. Hvad så, drengen? I det her kryds? Kryds? Det her lille sving? Kunne I lige lade være? Kunne I lige... Nej! Det gik lidt dårligt der. No penalty. De kører sgu hurtigt dem op foran. Jeg skal jo på top 3, hvis jeg skal have bonus for at være så meget bagud, som jeg var. Der er vi lige nu. Vi er top 7, og vi skal altså lige give den gas. Vi har stadigvæk 2 laps, men alligevel, nu kan man godt mærke allerede, at det ikke er lige så nemt som før. Nice. Kæmpe fan. Og igen, hold kæft, det ser godt ud. Jeg skal altså prøve at spille det på PC, fordi... Ej, der er RTX på. Det må jeg også lige gøre på et tidspunkt. Guys. Hello. Guys. Kom nu væk. Nej. My man. Don't do that. Don't do it. Keep it clean out there. We don't want to pick up any time. Oh, nu gav de... De gav mig sgu en penalty der. Nå, jeg fik 1 sekunds penalty. Okay. Så der var rent faktisk... Er det fordi, jeg satte sværhedsgraden op også? Okay, er vi seriøst... Er vi ikke top 3 efter ham her bossfyren her? Jo. Okay. Kom så. Okay, lad os lige prøve at se det indenfra lidt. Kom så, lille Audi-fyr her. Det var en Audi, er det overhovedet en Audi, jeg kører i? Jeg tror altså, det var en Audi. Kom så lige. Nej. Lad mig... Det er her, jeg vil igennem. Ja, der. Yes. Skrid med dig, fyr. Okay, førstepladsen er alligevel langt oppe, hva'? Sygt nok. Se om vi overhovedet kan komme derop. Jeg er sådan lidt i tvivl om. Prøv lige at se, hvor langt foran der. Det er ikke så godt. Car level up. Car level 4. Ja tak, jeg vil gerne have boostet min bil. Prøv lige at se den grimme fyr derop. Kan vi hente ham? Kan vi det? Det er meget nemt at dreje, når man kører så meget op ad bak, som vi gør her, tror jeg. Fordi svingene kommer sådan lidt. Her der kunne du faktisk godt være et problem, for vi kører op ad bak, men der er en lille smule nedad. Nej, det går sgu. Go. Fuld fart. Sådan, har vi ham? Kunne han komme tilbage til os, ham derop? Nej! Det går sgu. Det går. Jeg ved, at der kommer sådan nogle sindssyge tracks senere, som bare er helt... De kan vel ikke blive sådan... Altså, umulige, fordi det er... Det er trods alt baseret på virkelig... virkelig tracks. Jeg tænker ikke, at der kommer et eller andet Mario Kart-agtigt. Men det kunne være fedt. Sygt at blande Mario Kart og Forza. Det var sindssygt. Har vi nogen bagved? Ikke en ski. Okay, det er det næste lap her. Det kan jo godt være, at vi kan nå at hive ham her. Ja, det er final lap nu. Hvad så, mester? Kan vi nå at få stoppet dig? Jeg skal i hvert fald spille ordentligt det her. Kom så. Kom nu. Nej. Lad mig komme igennem. Det vil han eddermame ikke være med til, det der. Kom så tilbage. Ja, her tager vi. Nej, det gør vi sgu ikke. Jeg troede sgu lige, vi fik lov til at tage ham der. Kom nu. Det kunne altså godt lige bruge en boost-knap i den her bil. Kom. Nej. Ja, det er jeg ligeglad. Så må jeg få en penalty. Skal jeg så vinde split? Jeg har en penalty på plus 0 næsten et sekund. Skal jeg så vinde over ham med over... Det tror jeg sgu, jeg skal. Jeg skal i mål før. Sådan over et sekund før ham. Nu må vi se, om vi kan gøre det. Han er lige i røven. Hold da op, han er lige der. Og så mister. Så nu skal vi lige passe på det her. Det er ikke så godt. Nej. Off track. Ikke flere penalties. Fik jeg en penalty? No penalty. Godt. Ej, han er sygt tæt på mig. Kan han skride? Lad være med at koncentrere dig om ham, Jørgen. Koncentrere dig om vind, for fanden. Jeg er lige bagved mig, drenge og piger. Prøv at se, han er lige bagved os.
Stop. Let's go. Jeg tror sgu, vi får den. Jeg tror ikke, han kan indhente os. Vi skal bare lige et sekund før ham. Kom nu. Kom så. Okay, finish first. Og så der den der kæmpe udopstegn. Det må være, fordi jeg har fået den der penalty. Great race. Sådan. P1, er det bare position 1? Det tror jeg, det er. Igen, der er kun en af de her Dr. Hadron, der er på, der har høj level her. Det er så weird at spille de her spil før tid nogle gange. Sådan level 3. Jeg er den højeste ellers. Okay, så mange cash credits fik vi 25k. Det skulle da meget godt. Read car level 2. Fik vi ikke mere eller hvad? Performance. Har vi fået noget nyt overhovedet? Chassis reinforcements. Hvad hjælper det overhovedet? Det hjælper os ikke rigtigt. Vi kan få noget dårlig acceleration. Det har jeg bare super meget ikke lyst til. Så kan vi prøve ballast i bilen, fordi så bremser vi bedre. Vi kan få noget mere acceleration med den her. Det var godt nok ikke meget, var. Det må være fordi, at jo, vi får noget acceleration, men det er ikke et helt level. Eller et helt nummer. Hvad? Jeg kan ikke lide, når tallene går ned, selvom handling og sådan noget går op. Altså, hvis vi lige kigger på den her giver os ikke så meget ned, fordi vi går for 29, men vi får et helt level på handling. Jeg synes desværre, det er nogle lidt shitty opgraderinger, vi kan få. Vi går videre, tager et nyt race. Okay, vi kører noget træning her. Oj, okay. Der er sgu da tog på vejen, mand. Hvad fanden? Okay, hvor er vi overhovedet henne? Jeg håber, det er lidt hurtigere kort der, fordi dele med nogle lange maps, jeg har kørt på tidligere. Kører en lap. Okay, vi starter faktisk før vi starter et beat. Jeg er sgu totalt off track her. Jeg kan ikke... Sådan, personal best segment, jeg er fint. No penalty. Ja. Gør de virkelig det? Altså, i virkelig sådan nogle racerløb her? Hold øje med, hvornår folk er ude på banen, og så giver de bare penalties for alt. Sindssygt, mand. Jeg vidste ikke, jeg skal se noget mere motorsport, tror jeg. Okay, drenger, vi prøver lige at sætte sværhedsgraden op. Jeg skippede lige den der træningsting. Det var altså lidt boring. Vi prøver at sætte den på 3 sværhedsgrad. Jeg synes stadig, vi skal sætte os ned bagved. Og så ser vi, hvad der sker nu, om jeg kan finde ud af det. Jeg synes, den her bane dog, det lader jeg lige mærke til. Godt, at det ikke var et bane, jeg skulle gøre det på. Men den her, den er altså lidt kortere. Vi er Connecticut Lime Rock Park. Det her, det kunne godt være, at jeg ikke klarede den her. Fordi den er lidt kortere, altså det var faktisk dumt at sætte mig ned bagved. Vi prøver. Hvis vi går efter en tredje plads, så er det fint nok. Kom så. 1, 2, 1, go! Og vi har fuld fart på her. Okay, kan vi lade være med at banke ind i dem alle sammen her? Lime Rock Park. Nej, hvor er det her? Jeg ved ikke engang. Hvor er Connecticut, er det ikke en af de der stater sådan lidt i midten af det hele? Det synes jeg kan huske. Shit, der er mange. Der er mange biler i feltet. Hvordan er det i virkeligheden med sådan nogle... Hvor bliver man placeret? Er det fordi man er tager time trial først eller sådan noget, og så finder man ud af, hvor folk skal placeres? Det må jeg sgu... hjælp! Ui, det var ikke helt min skyld. Jeg blev banket ind i bagefter, da jeg prøvede at fixe det. I'm so sorry, my guys. Press to rewind. Jeg vil gerne heroppe. Ja, det vil jeg gerne. Ses. Hurtigst muligt. Okay, det ser ud som om, at vi måske godt kunne. Vi er på 13. plads nu. Current lap. Ja, altså, der er ikke... Det er ikke verdens længste map, det her, i forhold til noget andet. Ej. Tog vi dem lige rundt om. Ej, hvor lækkert. Dude, kom væk fra mig. Oj, Godzilla. Den bil vil jeg have. Han har Godzilla på. Den er mega sej. Okay, vi tager ham her. Oj. Kom nu væk. Jeg kan godt forstå, at de starter med de moderne biler. Fordi det er de kedeligste af alle bilerne. Det kan jeg godt se nu.
så er der sikkert en supercars til sidst. Altså. No penalty. Tak, tak. Det er jeg sgu glad. Fuld fart på. Kom nu. Kom så, drenge. Og piger, vi skal vinde det her race. Vi skal op på i hvert fald tredjepladsen. Vi skal have en masse penge. Og nu synes jeg faktisk, at vi begynder at spille på noget, hvor der giver mening. Jeg har ikke lige så meget med penalty på, det ved jeg godt, og jeg kan rewind det, hvis jeg vil, men jeg synes ikke rigtig, at jeg har brugt det så meget, heldigvis. Ui. Ui. Det går, det går. Never stop driving. Ja, okay. Slap af, fyr. Det var fedt, hvis man også har sådan en move, hvor man kører et golf foran. Jeg ved, i Forza Horizon, det ville de nok ikke lave med det her. Der havde de en... Et Lego DLC. Ham der, ham skal vi lige placeres foran, så han kan komme forbi. Det var lige det, jeg havde i gang i der. Kæft, de er egentlig også foran dem der. Hvad er vi på? 6. pladsen kun. Okay, så det er ikke engang 1. pladsen. Okay, så kan vi godt se, at jeg er ikke helt i mål endnu. Er der sådan en mode, hvor man selv skal manuelt skifte gear? Wow! Hold da op, det var svært at sige. Det tror jeg sgu, der er. Fordi jeg tror, at vi er totalt på autogear lige nu, ikke? Jo, alt er på auto. Det kan man sikkert også ændre. Det er faktisk nærmest overbevist om, man kan. Ej, de er svære at indhente dem der. De der guys der, det er sgu ikke så godt. Men de er til gengæld 3 lige i rap, hvis jeg lige kunne komme derop. Øj, de er hurtige. Så er det altså noget med at tune sig til at vente, eller hvad? Hvordan overhovedet skal jeg komme derop? Jeg tror sgu ikke, min bil er hurtig nok. Er den der? Kom så. Kom så. Hvad har vi tilbage? Det er 4 ud af 6. Okay, vi er faktisk ved at være lidt tæt på dem. Kan jeg få dem i det her sving? Kan jeg? Kom så. Ui. Så er der mit 2 lige en. 5. pladsen. Carl M7. Kom så. Jeg føler, at min bil er den grimmeste overhovedet. Hvorfor kunne jeg ikke få sådan noget sejt, noget som de har på? Jeg har sikkert bare ikke lige fundet stedet i menuen, hvor jeg kan fikse lakeringen på bilen. Der er også for 1000 menuer i det her spil. Det er helt vildt. Kan du så? Yes, move, move. Det er mig. Det er mig. Ja, tak. Skrid. Okay, vi er godt forbi ham her. Ej, ikke helt faktisk. Kan jeg nå forbi ham der? Vi skal forbi Lilla heroppe. Det skal vi simpelthen. Jeg skal eddermame med stop. Kan vi? Kan vi? Kom nu. Kom nu, bil. Kom, my little car. Kom, my little car. Yes. No. No, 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 no. We don't want to get out there. No. This is not what I want. I do not want this. This is not what I want. Rubber. Kom så. Ej, han er langt foran. Kom nu. Kan vi nå den? Det er vores bonus. Jeg ved faktisk ikke, hvad for en plads vi skal komme for at komme videre. Det med håbe. Det var nok bare sådan noget med, så det samlede point til sidst. Kom nu. Lad mig bare lige komme forbi ham der. Kom nu, kom nu, kom nu. Okay, det er ikke helt sidste lap. Det troede jeg faktisk, der var. Ej, jeg mister tid der. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Fuld fart. Jeg tror altså ikke, min bil er særlig god i top speed. Jeg tror, det er derfor, vi taber på den her. Hvor meget kan vi tage her? Kom nu. Kom nu, lad os tage den i sving. Quint, tag en triple under. Jeg kommer vist ikke til at vinde i hvert fald. Kom så. Lilla, kan du ikke lige... Kom nu. Lige giv mig en chance. Kom nu, Kim. Ja. Nej, og så spiller jeg da ved at dreje dårligt. Kom nu, mester. Prøv at se. Vi kunne godt. Kan jeg godt her. Kan vi ikke godt der? Kan vi penalty? Får vi en penalty? No penalty. Det var vigtigt. Jeg troede, vi ville få en penalty for at ramme en cone. Ej, men jeg skal også lade være med at dumme mig her. Ved du, vi vejner der. Det var ikke så kønt. Jeg vil altså gerne lige se, om jeg ikke kan få lov til at... Ej, hvor er det sindssygt. Jeg tror sgu ikke, jeg kan. Jeg er for langsom. Også fordi, ja, jeg er for langsom. Det er jeg ret sikker på.
Ej, hvor er det ærgerligt. Nej, hvor er det irriterende. So close. So close. Jamen, det er simpelthen... Jeg tror sgu ikke, jeg havde nok topfart. Well done. Sådan det. P4. Sådan er det. Vi skal også lige være lidt humble nogle gange. Fjerdepladsen. Så begyndte spillet at blive rigtigt. Hvor er det fedt. Okay, helt klart. Spillet på lidt højere sværhedsgrad. Yes, vi har gear. Performance. Practical performance. 305. Continue. Hvad har vi her? Vi har 900 point. Use 200. Ej, måske skulle vi have brugt nogle flere ting, hva'? Har vi opgraderet? Har vi fået unlocket noget? Jeg siger tusind tak, fordi I har set med i det her afsnit. Husk at efterlade et like og en kommentar, og så ses vi i næste afsnit. Hej hej alle sammen.